Hej og velkommen til den her video. Den her video den kommer til at omhandle makrelfiskeriet på vestkysten i Jylland. Alt jeg siger i dag, det er baseret på min egen erfaring igennem de sidste 27 år. Makrelbonanza på vestkysten, det er noget, som enhver lystfisker gerne vil opleve. For at vi får de optimale forhold til makrelbonanzaen, så er det altså vigtigt, at der har været noget fralandsvind. Det vil sige, at vi får noget østenvind herover i 1-3 dage. Det gør, det er, at selve overfladevandet fra stranden, det bliver altså presset ud af imod havet. Og det dybere og koldere vandlag ude fra havet, det bliver altså presset indad imod stranden. Det gør, det er, at vandet herude i strandkanten, og så langt øjet rækker, det bliver altså klart og tydeligt. Og det medfører altså de optimale forhold i forhold til makrellen, når den jagter. Fordi makrellen, den bruger synet til at jagte med. Derudover så vil den gerne have frisk vand til gællerne. Og ved østenvind, det giver altså de optimale forhold. Og så er det altså, at makrellen, den presser brislingerne ind imod stranden. Og det betyder altså, at du kan stå direkte fra stranden her på vestkysten og stå og fange makreller. En vigtig detalje også, når du skal fiske her på vestkysten, det er, at du lige tjekker vejrforholdene på de pågældende spots, hvor du gerne vil fiske. For tager du for eksempel til Agger, så kan det godt være, at der er vestenvind, men tjekker du for eksempel nede ved Bovbjerg eller Thorsminde, så kan det altså godt være, at der har været østenvind hele dagen. Så husk at tjekke spotsene. Nu når jeg snakker om alt det her med østenvind, så kan du altså også godt fange dem i vestenvind herover. Hvis der er 4-5 meter per sekund, og du går ud på en af høfterne, som rækker langt ud i vandet, så bliver vandet altså klarere, jo længere ud du kommer. Så det jeg personligt selv gør, når jeg skal fiske i vestenvind efter makrellerne, det er, at jeg tager ud til høfte 72 i Agger, og den rækker langt ud, og så er der altså de største chancer for makreller. En ekstra ting i forhold til, når der har været østenvind et par dage, og den slår over i vest, så har jeg erfaret mange gange, at hvis der har været østenvind lige et par dage, og det så slår over i vest, så er der altså de dage efterfølgende, den første dag, anden dag efter et østenvind, så kan jeg altså også godt tage en masse makreller. Og det er altså fordi, at vandet det er altså ikke nået at blive grumset og uklart endnu. Det er stadigvæk rent og klart, så makrellen har de bedste optimale forhold. Så nogle gange så kan det altså også godt lade sig gøre dagene efterfølgende. En anden ting er, hvis du går langs stranden, eller har udvalgt dig et spot, nu siger vi bare Thorsminde, og du tager til Thorsminde, har fisket en halv time, der sker ikke så meget, så begynd at gå lidt af stranden, eller køre til et andet spot. Kig efter måger og ternerne i luften, fordi de er altså din guideline i forhold til, hvor makrellerne er. Det der sker, det er, at når makrellerne presser brislingerne ind, så presser de dem samtidig til overfladen, fordi at brislingerne de samler sig altså i en stor klump, og det gør altså, at måger og ternerne de kan dykke fra oven og spise de her brislinger. Så det er altså et rent ædegilde, men det er også din guideline til, hvor makrellen den er. Når jeg tager ud til vestkysten, så har jeg altså tjekket vindforholdene, før jeg tager ud. Og jeg har altså udvalgt nogle spots, som jeg gerne vil prøve. Så for eksempel, hvis jeg tager til vestkysten, så hvis vi siger, at jeg har startet i Thorsminde, og jeg har fisket en halv times tid, jeg ser ingen mågesjov, jeg ser ingen brislinger i vandet, så rykker jeg altså videre til næste spot, som jeg har udvalgt på forhånd. Mange gange, så kan du også, når du når ud til et spot, lige se, om der er andre mennesker, og så se, om de fanger noget. En anden ting er, at når du er ude ved stranden, og for eksempel står lige ved en høfte, så kan det godt være, at de ikke lige er inde ved den høfte, du er. Men hvis du måske går blot 100 meter eller 200 meter længere hen, eller blot hen til den næste høfte, så kan det altså være, at de er der. Så et ekstra tip, tjek lige den næste høfte, inden du forlader stedet. Så vil jeg gerne lige komme med nogle tips og tricks i forhold til makrelfiskeriet. Der er de her de gyldne timer, hvor jeg har erfaret, at makrellerne er meget, meget mere aktive. Og det er altså fra solopgang og så et par timer frem, eller også fra 19-20-tiden om aftenen, og så til solnedgang, og faktisk også nogle gange ind i mørket. Jeg har stået flere gange i Agger,
og stået der til klokken 2-3 om natten, hvor der har været fuldmåne, og bare skovlet makreller ind, hvor der har været makrelbonanza. Hvad bruger jeg så af agn og grej til det her makrelfiskeri? Jo, jeg bruger noget lidt lettere grej, en spindestang og en gennemløber. Og gerne lige en gennemløber, der kommer til at imitere de her brislinger. Det har jeg rigtig god erfaring med. Ved at bruge den her spindestang og gennemløberen, og eventuelt med en ophængerflue, så får jeg en meget federe fight i forhold til, hvis jeg bruger en lidt tungere stang eller makrelforfang. Og det kan jeg altså rigtig godt lide. Når jeg står ude på en høfde eller en mole, så kan jeg altså også godt finde på at tage et makrelforfang på. Og det her, det er altså bare en Ron Thompson makrelforfang, men det kan altså være hvad som helst af makrelforfang. Og der bruger jeg altså også lidt noget tungere grej. Når du er ude og fisk efter makreller, så er makrellen altså en fisk, der fordærver meget hurtigt. Så sørg for at have en kølertaske med. Og en almindelig kølertaske. Den her, den har jeg til at gå med på ryggen. Og så er nogle fryseelementer i. Eller eventuelt en kølertaske. Fordi makrellen, den fordærver altså efter 20 minutter, begynder den altså fordærvelsesprocessen. Så husk det. Her til sidst, der vil jeg altså sige tusind tak, fordi at du kiggede med på vores video her. Og husk nu at subscribe til kanalen. Vi kan altså se, at der er en masse, der kigger med, men glemmer at subscribe. Det er altså ganske gratis, så tryk på subscribe-knappen hernede. Det gør altså, at I er med til at støtte os, der laver de her videoer. Og vi smider altså en video ud hver uge, så ses i næste video i næste uge.